Velkommen, jeg er Simi Stein. Og jeg er Adam Bohr. Vi skal udføre et forsøg. Og formålet med det forsøg er at finde halveringstiden for en isotop med en kort halveringstid. Yes. Til at starte med, der har vi en minigenerator, som der indeholder det radioaktive stof CS137, altså cesium-137, som har en halveringstid på 30 år. Ved en beta-proces henfalder cesium-137 til den kortlivede isotop barium-137. Ved at gennemskylle minigeneratoren med en svag syreopløsning, så kan barium-137 altså udvaskes fra kilden. Ja, det er så mig, der er fra et Geiger, og jeg skal vise jer, hvordan selve forsøget skal foregå. Man tager sit Geiger-Müller-rør og placerer sådan her på sit stativ ned i et lille bagerglas. Og så connecter man den ellers til sin computer, hvor man har datastudie installeret forhåbentlig, og så opsamler det data. Så tager man sin minigenerator og fylder kanylen op med den der svage syre, kører den gennem minigeneratoren og ned i bærglasset, og så opfanger Geiger-Müller-røret, altså via datastudie, hvor radioaktivt stoffet er. Og her har vi jo vores måledata, hvor vi kan se herude med hvilket tidsinterval vi har målt, og så kan vi se, hvor mange strålinger, der forekommer. Og vi har sat det plottet ind på en graf, og det viser sig altså en tilnærmelsesvis eksponentiel kurve, hvor vi kan se, at anodin er på 0,93 faktisk. Så det antager vi for at være rigtigt. Man kan dog diskutere, om der har været noget baggrundsstråling, og det kan så have påvirket vores måledata lidt. Og desuden så kan man også med tidsintervallet, der kan godt forekomme nogle strålinger som lige efter hinanden, og så går der lidt tid, så det er jo ikke sådan, at det forekommer helt præcis eksponentielt. Men eftersom jeg har prøvet det, så viser der altså en tilnærmelsesvis eksponentiel kurve, hvilket tyder på, at vi har gjort noget rigtigt. Yes. Og her har vi så vores andet forsøg, og der kan vi se, at det samme gør sig sådan set gældende. Den er lidt mere upræcis, men er anodin på 0,87, men det kan skyldes, at vi på den anden kun havde til ca. 300, her har vi altså til 700 sekunder. Og det kan altså skyldes den her, og det kan så medføre den her lidt mere unøjagtighed. Men igen, det overordnede billede viser altså en tilnærmelsesvis eksponentiel kurve. Så vi har altså udregnet en halveringstid for barium 137 til at være 156,5 sekund. Men ved et hurtigt opslag på internettet, der finder man ud af, at den gerne burde være 153 mere præcist. Og man kan sige, at det er en relativt lille afvigelse på altså de her 3,5 sekund, svarende til godt og vel 1%. Hvilket ikke er sådan super meget. Men skal man pege på nogle fejlkilder, så kan vi pege på dem, som Christian allerede har nævnt. Nemlig det her med, at der var noget baggrundsstråling. Og hvis den har på en eller anden måde været sådan skævvredet, så der ligesom er kommet mere baggrundsstråling ind til sidst, hvis man kunne forestille sig det, så vil det altså gøre, at halveringstiden bliver længere selvfølgelig. Og så er der jo også det her med, at Geiger-Müller-røret, der kan godt ske 2 henfald på en gang, der rører ind i det her Geiger-Müller-rør, men det kan den ikke opfange, det opfatter den som 1 henfald i stedet for 2. Så derfor så vil det altså også kunne give en skævvridning, og det vil så passe, hvis det har ligget i starten af forsøget, at der er sket flest af den her slags henfald samtidig ind i Geiger-Müller-røret. Men altså, vi må umiddelbart konkludere, at det er et relativt
vellykket forsøg.